Jeg har altid malet, og i virkeligheden har jeg altid malet på det samme billede. Og selvom jeg i dag maler nogle andre billeder, så er det stadig det samme, jeg arbejdede med. Det var at prøve at forstå, hvordan ser jeg ud oppe i hovedet, og hvordan jeg genkalder mig det, som er vigtigt for mig. Og det handler jo om at kunne male sin sjæl og finde ud af, hvordan ser det ud inde hos mig, og hvad er det, jeg er optaget af. Og det er det, jeg prøver, når jeg maler den her by, så prøver jeg ligesom at lave et sindsbillede på, hvem jeg er, og hvordan jeg tænker, og hvordan jeg føler, og hvad jeg oplever. Og det er dybest set det, som mine billeder handler om. Det er jo portrætter af min by, men også portrætter af mit sind.